Der er mange ting i verden, der ikke giver mening. Sult og død, krig og flugt og alternativets politik. Der er dog en ting, der overgår dem alle. En ting, der strider mod al sund logik. Hvorfor putter folk dog ananas på deres pizza? Jeg siger, hvorfor putter folk dog ananas på deres pizza? Jeg siger, hvorfor putter folk dog ananas på deres pizza? Jeg siger, hvorfor putter folk dog ananas på deres pizza? Hvorfor putter folk dog ananas på deres pizza? Jeg siger, hvorfor putter folk dog ananas på deres pizza? Jeg forstår ikke det her. Kan I ikke se, hvad det er, der sker? Jeg bliver sur og tvær, når folk ignorerer, hvor klam det faktisk er. Man tager en ret, der allerede er delikat, og skamferer den med ingredienserne til frugtsalat. Det er klamt, det kunne teste værnrøden fisk, det er ren idioti, jeg vil nærmest sige blasfemi. Man blander ikke tomat, sovs og frugt. Madlavningskunsten bliver misbrugt. Jeg får kvalme, når jeg ser det. Det får en til at savne en verdenskrig. Og jeg vil smage et stykke, hvor det det, I troede. Jeg vil hellere tortureres og skydes i hovedet. Skydes i hovedet. Bestil en gang en pizza med ananas på, og den smagte simpelthen så forfærdeligt dårligt. Jeg har aldrig fortrudt noget så meget i mit liv, og jeg sad bare og tænkte, hvorfor? Ha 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 ha!